Hvor vil du have the train? Ja, den kan de bare sætte på vores som vi plejer. Now, your father told me to ask you whether you've decided on the blomster for biografen. Ja, det burde jo næsten være jer tre, der vælger det. I blander jo alligevel i alting. Ja, tak for den, Jens. Du må gerne gå nu. Jeg spilder rigeligt min tid. For der er alligevel ikke en bræk. Nej, gjorde du det faktisk? Men vil hun ikke kunne se det? Nej, jeg don't think. Hvem af jer tre har lagt et frøben i min te? Tror du virkelig, vi kan finde på det, fru Severin? Okay, men så har jeg intet andet valg, ellers smider jeg alle tre for døren i morgen. Et frøben. Virkelig? Ja, det spørger jeg så. I don't know. Maybe we should try that thing du læser, Lisa? Ja, jeg tager godt nok ikke flere chancer. Så kunne der da lige så godt falde en spand med guld ned foran næsen på jer. Well, could we at least just try? None of us can afford to miss Veras job. Ja, takket være hvem? Altså, vi kan da godt prøve. Så ser jeg, om den fine frue er gået i seng. Og så mødes vi på dit værelse, Charlotte. Har du på, Lisa? Ja, jeg bare kom ind og sætte dig. Så jeg fandt den her side. Så hvis der du siger de her ord, så... Ja. Men vi ved ikke, hvad der står. Nej. Men, altså... Jeg tror, det er engelsk. It's not English. It's Latin. Hvad? Skal jeg læse for dig? Proper Dagmar Severinum in eterna qua. Proper Dagmar Severinum in eterna qua. Proper Dagmar Severina in eterna qua. Proper Dagmar Severina in eterna qua. Proper Dagmar Severina in eterna qua. Hvad har vi dog gjort? Hvordan er det gået så vidt? Er der noget? Nej, der er ikke noget. Kom op igen, Helena! You're turning blue!